ved at være et stykke tid siden, at jeres mor døde. Jeg tænkte, at det ville være rart at få en dame ind i sit liv igen. Så skal der bare gå lidt mere på krogen sammen med Johannes, hva'? Er der fisse fra de varme lande? Han er... Min far, han er ved at installere en dame derhjemme. Han kan ikke engang tale med hende. Måske han har noget andet i tankerne. Det er sjovt sagt. Det er køkkenet. Det er stuen. Fisk. It's good. It's strong. Oh, Todd. Oh, well. Det smager godt. Jeg synes, vi har det rigtig godt sammen. Der er måske lidt småt her til os begge to, men hvad nu, hvis vi to finder noget sammen? Where are you going? To the supermarket. But the bus only goes 4 times a day. We have a bike. I don't know how to ride a bike. Hvad er det med din far? Har han fået en lille tegnkorn? Where are we going? Let's go far, far away. Hvordan står det til derhjemme? Ja, det går da godt, så. Hvordan går det med hende og Johannes? Rosita er en del af vores familie. Og hvis hun har brug for noget, så er det noget, jeg tager mig af. Hvad så, Johannes? Må I to med vandfolk hygge jer med hende lille derhjemme, eller hvad? Må I begge to søje på rullen?